Min iværksætterhistorie, den startede efterhånden for mere end 3,5 år siden, tilbage i februar 2016. Hvor jeg kom til at snakke med mine svømmekammerater om, at vi faktisk havde handlet alt vores svømmeudstyr og badetøj i udlandet. Hvilket ikke var særlig godt, specielt fordi vi mente, at de danske udbydere ikke havde et stort nok udvalg. Så med min baggrund, hvor jeg havde startet et par mindre projekter, blandt andet importeret og solgt nogle mobilholdere og lavet en odds hjemmeside, så følte jeg, at jeg havde et nogenlunde godt grundlag og passion for at kunne starte det her Water op. Og det blev simpelthen til, at jeg kunne lancere i oktober 2016, efter egentlig at have haft en ret svær opstart, hvor jeg som 17-årig egentlig ikke engang fik lov af statsforvaltningen i hele 2 gange, hvor jeg fik afslag til at overhovedet starte virksomheden. Så min far han endte med at starte virksomheden som en enkeltmandsvirksomhed, og det gjorde jeg med 150.000 kroner, 50.000 jeg selv havde opsparet, og 100.000 som jeg lånte min far. Så det var egentlig med det grundlag, at jeg egentlig kom i gang med det hele. Jeg brugte 25.000 på at købe en webshop, som jeg fik lavet udenlands. Jeg har intet kodeerfaring overhovedet. Og så brugte jeg 100.000 på varelageret. Og det var egentlig den måde, jeg egentlig kom i gang på. Jeg stod ude i svømmehaller i 20 weekender i 2017, hvor vi gerne kunne sælge for 45.000-50.000 kroner på sådan en weekend, hvor vi stod over for 500 af vores kernemålgruppe. Og det var ligesom vores måde at komme ind på det her danske svømmemarked. Senere hen så fik vi jo ret hurtigt nogle kunder igennem, og jeg tror i 2017 der omsatte vi for 1,7 millioner kroner. I 2018 der blev vi så kåret til års ener i 2018, og det er nok noget af det, jeg er allermest stolt af, fordi det er nogle af dem, også inden for e-handelsbranchen, som ligesom anerkendte Water som en forholdsvis seriøs spiller, der havde gjort det ret godt. I slutningen af 2018, der deltager jeg så også i Løvens Hule, som en af deltagerne der, som så bliver vist i starten af 2019. Og det var også en stor oplevelse for mig. Ikke mindst fordi, at jeg aldrig rigtig havde søgt investeringer tidligere, men det var egentlig sjovt at prøve det. Og det endte jo også relativt godt med at Jesper Burk og Christian Stadil gerne ville investere i Water. Sidenhen kom det så frem, at vi ikke rigtig kunne blive enige om de her kontrakter osv., hvilket jo er helt fair. Så vi endte med at sige nej tak til de forskellige kontrakter, og vi gik egentlig hver for sig. Heldigvis har jeg gennem de her 3 år opbygget et relativt stort netværk inden for e-handel osv. Så jeg kendte et stifteren bag unisport.dk, som er Europas største fodboldshop online. Og han ville rigtig gerne investere i det, så sammen med ham og 4 andre gutter, så investerede de i Water her i august 2019. Og så er det egentlig med dem sammen med mig, som skal gøre Water til Skandinaviens største svømmeshop her i 2023.